Hej Paula, vi har lavet en lille video til dig med nogle af dine venner, der gerne vil ønske dig tillykke med i dag. Og vi håber rigtig meget, at du kan lide videoen. Hej Paula, hjertelig tillykke med de 15 år. Jeg håber, du får en helt igennem fantastisk dag, fordi det har du helt klart fortjent. Mwah! Kære Paula, stort tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en skide god dag og får en masse gode gaver. Hey, lækre tøs. Tillykke med dagen, Paula. Jeg håber, du får en skide god dag og masser af gode gaver. Paula, Vi håber, du får en mega fed dag. ja, og en mega god fest og alt det der hører med. Og bare husk at nyde det. Det er noget, du skal... Jeg gør nu! Noget, du skal. Kan du godt slippe det fra? Jo. Jo. Ind igen. Kom her. Hvad har vi lige sagt? Nyd dagen i fulde drag og... Husk at spise en masse mad og drikke en masse, så du ikke kan huske noget. Hej Paula, stort tillykke med fødselsdagen i onsdags. Jeg håber virkelig, du har en skøn dag, og selvfølgelig også, at du får en skøn dag i dag. Men vi kommer og fejrer dig, så tillykke! Hej Paula, tillykke med de 15. Jeg håber, du får en dejlig dag. Hej Paula, vi vil bare sige stort tillykke med de 15 år. Vi håber, at du får en rigtig god dag med en masse skønne mennesker og en masse dejlige gaver. Og så vil vi bare sige, at vi savner dig rigtig meget, og vi håber, du har det godt. Og så håber vi selvfølgelig, at vi snart ses igen. Hej! Hej Paula, stort tillykke med de 15 år. Håber, du har en dejlig dag onsdags, og håber, du får en fantastisk dag i dag. Jeg er rigtig glad for, at jeg kan være med til at fejre dig, og det nyder jeg rigtig meget. Men tillykke med fødselsdagen, Paula. Hello, Pauli. Jeg vil sige stort tillykke med dagen, og jeg håber, den bliver mega god, som alle andre sikkert også har sagt. Then I just want to say that you are an amazing girl with a very great mood always. You're always happy. You are a really nice girl, and just keep up the good work. You can do it. Hvad så, bror mand? Jeg håber, du får en rigtig god fødselsdag med masser af gode gaver og selvfølgelig noget druk. Hendes forældre skal ikke se den med? Jo. Super. Tag en nummer. Tillykke med dagen, Paula. Jeg håber, du får en god dag på. En masse gode gaver. Ja. En rigtig god dag. Mr. J-Boy. I dag det er din fødselsdag, og jeg håber, du får en mega god dag og en mega god aften sammen med dem, du holder allermest af, inklusive mig selvfølgelig. Jeg elsker dig, og det ved du, og vi ses. Hej Paula. Stort tillykke med dagen. Kysk her. Hej Paula, tillykke med fødselsdagen fra din knoldeven Mikkel. Det var så vores lille indslag til dig, så nu vil vi gerne have lov til at ønske dig kæmpe stort tillykke med i dag. Vi håber, at du nyder dagen fuldt ud, og at den lever op til alle dine forventninger. Hej!